Hej, jeg hedder Maria fra OK Fest, hvor jeg laver ansigtsmaling og ballondyr. Og i dag så vil jeg vise dig, hvordan du kan lave din helt egen hund. Så jeg starter med at tage en pumpe og en ballon, og så giver jeg den cirka 3 pump. 3. Sådan der. Så er der cirka 5 fingre. Du putter lidt luft i, får du en lille hund. Hvis du putter meget luft i, så får du en stor. Så det jeg gør, det er, at jeg lige lukker noget luften ud. Sådan. Det giver mig lidt mere ballon til at binde en knude med. Så binder jeg en knude her. Bum. Og så tager jeg lige og hiver i ballonen. Det første, der skal laves, det er snuden. Så tager jeg cirka 3 fingre og holder fast. Knude. Og så drejer jeg fremad med hånden her. Cirka 4 gange. Sådan der. Godt. Og mens jeg bliver ved med at holde fast i knude og fast i her, så folder jeg igen cirka 3 eller 4 fingre. Sådan der. Og drejer fremad. Og så har jeg det her. Og så folder jeg ned her. Jeg lige mase den lidt på lugten for det. Altså nu kommer vi til noget, som folk tit synes er lidt nøjeren. Men det skal nok gå. Jeg tager de her 2. Og så skal de dreje sammen her. Sådan her. Voila. Så har vi snude og ører. Og det vildt fede ved hunden, ikke? Det er, at nu så skal vi bare gentage det her igen. Så skal jeg lave en hals, så tager jeg cirka 2 fingre. Og drejer. Og lige trykker lidt for at få luften lidt ud. Og så skal jeg lave et ben. Det tager måske 4-5 fingre. Og twister. Og så kan du se, at vi er ved samme sted som før. Vi har 2 bobler. Folder ned. Samler her. Sådan der. Og så har vi halvdelen af hunden. Nu er det tid til krop. Og jeg vil gerne have sådan en cirka sådan her krop. Så jeg tager og laver det første skridt her. Så er det tid til benene. Og det er meget fedt, hvis benene er sammenlægget som herover. Så jeg går efter 4 fingre igen. Der. Og igen 2 bobler. Folder ned. Og samler. Lavet hund med en meget lang hale. Så plejer jeg at sige til børnene, så har de sådan en lille pind, som de kan gå og holde den i. Og hvis man gerne vil have lavet en lille boble til sidst, så gør man sådan her. Så tager man lidt og drejer. Sådan der. Så gælder det om lige at presse op med luften, så den kommer helt derop. Og for at den bliver siddende derop og ikke bare fiser tilbage, så skal man twiste igen op i toppen. Og så lige nase lidt. Bum, bum, bum. Og så har vi den hunden. Hvis du kaster dig ud i at lave din egen hund, så må du meget gerne tagge mig i det. Jeg vil elske at se, hvordan resultatet det bliver. Hej igen.